Den her video er en reklame for World of Warships. Hvis ikke du kender det, så er det helt gratis at spille. Og hvis du bruger mit link og koden Warships lige nedenunder, så får du for det første 25 euro gratis stof. Og du hjælper mig og min kanal. Fordi de her videoer gør, at jeg kan lave alt muligt andet content. Fordi det er dem her, der betaler smøret på brødet. Så hvis du bruger mit link dernede, så vil jeg blive super, super glad. Og så lad os bare lige tjekke videoen ud. Skal vi? World of Warships er sammen med World of Tanks et af mine all-time favorite spil. Det er de spil, jeg før i tiden har kastet mig over, hver gang jeg bare lige skulle game. Det er gratis. Man grinder, så unlocker man nye skib, nye tanks. Jeg elsker det. Det her, det er min G101. Og jeg har aldrig rigtig spillet Destroyers før. Deres rolle er ligesom at komme frem til et battleship, unload torpedoes, og så komme væk igen. Så det er det, vi skal prøve i dag. Det er lang tid siden, jeg har sådan rigtig spillet, og jeg har som sagt aldrig rigtig spillet med Destroyers før. Så det glæder mig lige smule til at finde ud af. Der er også kommet ubåde, men de vil kun have, at jeg viser op til tier 5. Så okay. Den her tier 3, det er fint nok. Jeg plejer også at spille med en pressekonto, hvor jeg kan vise jer nogle af de sådan største skib, der er i spillet. Men de kunne godt tænke sig, at jeg viser jer, hvordan det ligesom er at starte ud. Og det her er tier 3 skib. Et af de første skib, du kan få. Og så tænker jeg, vi tager nogle kampe med det, og så prøver vi at unlock et tier 4 skib. Fordi det her skib lige nu er fuldt decked out. Jeg har researchet alt, vi kan til det. Jeg har alle de flag, der giver mening til det. Vi er klar. Men hvis vi unlocker tier 4 skib, så vil det være helt fra start af. Så det gør vi. Når vi lige har prøvet på kamp med denne her. Og vundet, ikke også? Vi skal også vinde. Ja, vi skal også vinde. Alright. Det er tidlig morgen. Solen er lige ved at stå op, og kampen om de her ligegyldige øer skal til at begynde. Min tanke er, at vi prøver os ligesom at komme på tværs her. Og så gemme os lidt bag de her. Håb på, at der kommer nogle battleships herind, som vi ligesom kan... Så popper vi frem, ikke også? Så popper vi frem, og så får de torpedoes right in the butt. Okay. Så hvis vi bare lige giver en fuld gas, starter på autopilot, starter med nogle helt almindelige shells her. Vi har to forskellige shells. Vi har almindelige high explosive shells, og så har vi armor penetrating shells. Armor penetrating shells kan vi kun bruge på skib med meget armor, ellers så giver det ikke nogen mening. Jeg kan ikke huske, om de kan skyde kortere måske. Prøv lige at skifte til dem. Det du ser her er, at vores kanoner, de ligesom line op. Hvis jeg vender den her vej, så prøv at se kanonerne, så drejer de den vej. Kan vi se dem? Om en kanonerne? Men vi vil gerne have til at pege den her vej, så vi kan skyde på det, der er derovre. Fordi fjenden kommer til at være derovre. Skal du ikke sejle derinde? Velkommen, Kine. Ah, nej, den drejer. Den drejer. Alle sammen slap af. Har du tænkt dig at dreje, eller hvad? Waypoint reached. Okay, nu... Nu tager jeg altså lige over her. Det var lige ved at gå galt. Okay. Okay, vi battle derovre. Den klarer I ikke også? Det skal jeg ikke blande mig i. Okay, okay. Vi skal den her vej. Vi skal bare tæt på noget. Og så skal vi have torpedoes. In the water. Here we go. Pop! Der var en shield, der røg den vej. Torpedoes, dead ahead. Torpedoes? Torpedoes, dead ahead. Okay, den her, den skal vi gøre. Den er på vej ned for at ødelægge vores battleships. Den er død. Den er død. Okay, alt sammen fint. Vi kan ikke skyde så langt her. Okay, lad os bare lige prøve at se, om vi kan krydse det her. Nu giver vi den lige engine boost, så vi kan sejle lidt hurtigere. Vi kan slet ikke skyde så langt den her. Vores opgave er at komme tæt på ting. Gås? Så torpedoes in the water, man. Ui. Battleship! Ej, nu skal jeg ikke sejle ind i den der, vel? Jeg vil rigtig gerne have den der battleship. Vi ramte det. Okay, okay. Vi skal lige vende her. Vi vender lige. Kan vi lige gøre det med den her? Ha, skal du lige dø en gang her? Det døde den ikke af. Sådan. Dø den der. Det er godt. Vi skyder below the waterline. Den er god, den der. Den er god. Er den færdig? Den er ikke færdig. Den døde nu, ikke også? Den er ikke død nu! Nu er den død. Okay, så prøv at se det her. Det her, det er torpedoes. Vi kommer der. Det rammer ved mig ikke noget af det, der gør vi. Ui, det gør vi! Anyway, warship destroyed! Ja, nemt. Nemt, så prøv at se den her. Så prøv at se den her. Og den drejer. Er der også torpedoes? Skal I skyde torpedoer på mig, vel? Okay, vi missede det hele. Har vi... Og team is taking the lead, mand. Jeg skal have torpedoer på den her. Hold nu her. Skal have torpedoer på den her, mand. Okay. Er klar? Så man lige mig. Smoke screen set.
please ram. Hvis de der torpedoer rammer, ikke også? There we go. Enemy battleship sunk, man. Okay, vi har faktisk næsten ikke taget noget damage nu. Okay, så vi prøver lige at komme den her vej. Okay, så skal du ikke sejle der, hvor jeg skal sejle, vel? Det er fint nok. Fuld skrue. Fuld skrue. Vi ramte næsten ikke. Okay, så den er det blå smokescreen den der også. Så den skal vi have fundet nu. Og så skal vi have torpedoer på den. Vi har genladet alle vores torpedoer. Hvad laver du helt præcist? Hvem fanden var inviteret dig med til kampen? Vi går efter den her over. Vi skal sejle den her vej. Det er godt, det her. Og hurtigt sejle den. Vi prøver den der. Så ikke, hvor den ramte den. Nice, det vil vi godt lide. Okay, den viser sig alle sammen, den der. Okay, jeg kunne godt skyde torpedoer fra den herfra. Det kommer der bare ikke til at gå noget godt ved. Skal vi, det kan den sagtens nå at dodge. Så vi prøver lige at komme tæt på den nu. Hvis vi skyder der, så... Ram. Ah! Battleship sunk, man! Okay, sender vi torpedoer i vandet? Vi har sendt nogle torpedoer i vandet. Hvis den der ene torpedo rammer, så er vi golden. Det kunne den godt gøre. Rammer min ene torpedo? Enemy warship destroyed. Ja, yeah, victory's inside, man. Tror jeg lige, man. Okay, lad os lige få noget fuld skrue på her. Og så sætter vi kursen herover, ikke også? Det der! And destroyer. Nej, det er en cruiser. Okay, okay, nu ved jeg ikke helt. Vi vil have battleships. Det er battleships. Jeg spiser battleships til morgenmad, mand. Åh, halløj. Skal lige være med her? Så man lige mig. Se den der. Bum. Tag lige den der også. Nice. Enemy warship destroyed. Tror jeg, jeg bliver ved. Man of the match på den her, tror jeg nok, mand. Vi er ved at capture det area nu. Hvis vi fanger det område, så vi vundet spil. Ikke lige så sjovt som at dræbe fjenden, vil jeg bare sige. The battleship. Loader vi armor piercing rounds. Og så sætter vi den her. Rammer ikke noget, den der. Prøver vi det her. Rammer vi broen der? Lidt i tvivl, om vi rammer broen der. Okay, skal vi prøve bare at sende nogle torpedoer afsted? Altså, hvad er det værste, der kan ske? Skal bare nogle flere torpedoer afsted, skal vi ikke? Okay, hvis vi kan få den til at holde stille, vil det være rigtig godt. Så lad os prøve at se, om vi kan gå efter roret på den. Okay, mine to torpedoer på vej der. Okay, den har set mig nu. Det vil eddermame ikke finde sig. Hvad med dig? Engine boost deactivated. Så er lige den der torpedo der. Hvad siger du til den? Blam. Ej, vi sejlede den i smadret. Jeg tror nok, mand. Men nu holder vi meget fast her. Det her er ikke godt for Comkin Gaming. Torpedoer i vandet. Torpedoen er i vandet. Rammer den? Den rammer der med den der. Han har ikke en chance. Smokescreen set. Det er ikke en god idé. Hvad siger du til den her? Nej! Men det var en god kamp, det der. Der er kun de her to skib tilbage. Jeg tror, min smokescreen gør lidt, at mine egne folk ikke kan se dem nu. Så det er ikke en stor fordel. Men altså, hjælpen er på vej der, ikke også? Hjælpen er på vej der. Og jeg ramte den med en torpedo. Det var nice. Hævnen er sød. Victory, der er stadig ham der tilbage. Hvis jeg har ham, så vil jeg smutte. God første kamp. Vi dræbte fem warships, mand. Okay. Vi var rimelig gode. Lad os tage til. Endnu en skøn, skøn morgen. Vi holder der. Så vi ikke bare sejle. Vi sejler herover. Vi sejler herover og ser, hvad der sker, mand. Okay, så hvis du trykker H, så kan du se lidt detaljer om det skib. Der er max fart her. Og så vil jeg sige, at jeg kan skyde 9 kilometer. Det er det max, jeg kan skyde. Kan jeg se, hvor langt min torpedo er 7 km? Det vidste jeg faktisk ikke. Det er meget godt at vide. Enemy force detected. Pff, det er lige med. Den er alt for langt væk. Den kan vi slet ikke, det der. Det er battleshipsene, der kan skyde så langt. Okay, vi detekter nu til gengæld. Oi. Nu skal vi ikke lave noget dumt her. Det er ordentligt sygt dumt, det her. Lad os prøve at lægge den her. Det rammer vi 0 af, den der. Okay, nu kommer den. Kommer her. Den ramte vi. Yes. Penetration.
Okay, mange torpedoer på Kom King Gaming. Crap! Okay, lad os lige få nogle torpedoer i vandet her. Okay, vi har lidt ballade nu. Ja, tak, mand. Øj, det var også tæt på, min torpedo ramte der. Drej! Det er ikke godt, det der. Ja, tak, mand. Okay, repair. Okay. Jeg har også torpedoer på vej, så han kan bare komme an, mand. Hvis jeg rammer med en torpedo der, så vil det godt. Åh, det var tæt på, ellers. Nice! Ja, tak, mand. Jeg skader mig også væk her nu. Okay, lad os få noget speed på. Altså, ham her, han smadrer mig. Med mindre min torpedoer rammer ham. Det ville være meget usandsynligt. Han sejlede lige forbi dem, mand. Jeg skal bare væk herfra. Han prøver at dodge min torpedoer. Han dodger min torpedo. Ja, det er ikke godt for Kom King Gaming. Den der torpedo er til gengæld god. Yes. Og den næste torpedo er også god. Okay. Torpedomester Kom King, man. Ja, tak. Okay. Hvis jeg kan få torpedo op på ham her, ikke også? Så videre med golden. Går ikke herfra. Jeg er nødt til at have ham på den anden side på en eller anden måde. Okay. Vi har en chance her. Prøv at se her. Vi sender en torpedo mere in the water. Hvis han rammer mig en gang, så er jeg færdig. Er han færdig? Okay. Men min torpedo har stadig mulighed for at hævne mig. Yes! Enemy cruiser destroyed. Nemt. Rækker lige hånden op fra den våde grav. Og tager jeg med ned. Okay, det var også en god kamp. Holy shit, jeg elsker torpedoer. Hvorfor ikke spille med torpedoerne før, mand? Alright, så det jeg tænkte, vi kunne gøre nu, er at prøve at unlock tier 4 skibet. Det her var tier 3 skib, G101. Fedt navn i øvrigt. Nu researcher vi vores V170, som er tier 4'en. Det er så mange research points, vi har lige nu. Det her er så mange, vi har, hvis vi kører den her. Let's go. Let us go. Purchase the ship for 710.000. Det har vi i hvert fald. Okay. Så det her, det er standard, den ligesom har. Lad os prøve at se, hvor mange research points har vi. Kan vi unlock det hele her? Så det giver mere armor. Det her, det er noget med torpedoer. Det vil vi rigtig gerne. Vi vil gerne have rigtig meget mere torpedoer. Let's go. Og det her giver noget mere range til vores guns. Det vil vi også gerne have. Den bruger vi ikke lige så meget. Det er torpedoen, der ligesom er the shit her. Så det er fint nok. Alright, det sidste vi mangler, det er, at vi skal lige give den en lidt federe camo, end den her rustne camo her. Jeg plejer at bruge den her. Den er grim. Den er heller ikke så køn. Den ligner en tiger. Den er tager vi. Den eneste, jeg kan lide. Den tager vi. Og flag. Lad os lige smide NATO-flag på den tyske båd her. Det er en god idé. Alright. Er vi klar? Det føler vi er. Vores første tier 4 battle. Let's go. Den her gang har vi ikke sigtbarheden med os. Jeg ved ikke, jeg tror måske lidt, det er en fordel for mig, faktisk. Lad os lige prøve at se, hvor er vi? Vi er her i midten af det hele. Vi vil gerne over hjælpe herovre, ved vi, ikke? Så vi starter herover. Og så dukker vi op her, hvor de mindst venter det. Og så siger det bum. That's what we're gonna do. Så vi har 3 smokescreens, vi kan sætte ud. Behøver vi ikke lige nu. Vi har 3 speedboosts, som vi også kan sætte ud. Det her, det er vores torpedoes. Okay, så vi kan skyde torpedoer foran os og siden. Vi kan ikke skyde bag på den her. Det er også fint nok. Lad os prøve at se, hvor langt kan vi skyde med den. Vi skyder 9 km med den ligesom sidst. Torpedoen er 7 km. Den kan sejle en lille smule hurtigere. Alright. Vi er klar. Waypoint reached. Så min lille eskadron, der er på vej her. Denne her har fuld power mod os. Det er en lille destroyer. Og den skal ødelægges. Enten kommer herned med sine åndssvage torpedoes. Det gider vi ikke. Men den er for langt væk lige nu. Jeg kan ikke ramme den. Nej. Vi prøver at lægge en der. Bare lige for at se, hvor langt væk det er fra den. Det kunne være sygt nok, hvis vi ramte den her første skud. Det gjorde vi overhovedet ikke. Okay, den er død. Fint nok. Ikke også? Fint nok. Så er det til gengæld ham her.
så er der ham her. Ham kan vi ikke ramme. Men nu hvis vi gør sådan, her. Siger til den. Der kommer de! Så tæt på, vi ramte mand. Okay, lad os prøve at se, hvis nu bare smider nogle torpedoer i vandet. Det giver bare ikke mening herfra, den ændrer retning. Altså, det er 100%. Okay, jeg ved ikke helt, hvad de her ting til at gøre. Den er død nu. Der hjalp vi altså ikke noget særligt der. Okay, så hvis jeg vil ramme den der 12,7 km væk med en torped, det kan vi ikke. Så langt række, vi har slet ikke på den. Vi skal tættere på, mand. Vi skal tættere på. Okay, nu prøver vi altså bare at snige os ind på den her. Hvad er det værste, der kan ske? Ha, det gad jeg godt lide. Lad os prøve at lægge noget smoke ud. Okay, det, min smoke screen juler lidt for ham der. Jeg hjælper ikke også. Jeg hjælper, selvom jeg er mega langt fra alting lige nu. Here we go. Armor piercing. Okay, vi ramte den. But this ain't, det her er ikke godt. Vi er nødt til at have nogle torpedoer i vandet, hvis det her skal have nogen chance for at... ikke dø. Lad os prøve at smide den vej. Bare lige se, hvad der sker. Bare lige se, hvad der sker, ikke også? Okay, det kommer til at handle om torpedoer der, det kan jeg mærke. Der er torpedoer i vandet. Det gælder også om ikke at ramme min egen skib med torpedoerne. Bare lige pro tip for tipkassen der. Og ikke sejle ind i den der. Får vi et kill med den her? Please giv mig et kill med den her. Okay, vi ramte den. Vi ramte den. Men vi er nødt til at springe noget i luften, hvis den kan dø, den der. Okay, vi skal have flere torpedoer på den her. Det er det eneste, det handler om. Det er at få torpedoer på den her. Flere torpedoer. Mange flere torpedoer. Kom nu, ram med en torpedo. Please. Yes. Hvis de der fire rammer, ikke også? Det dør man af, det der. Det dør man af, det der. 100% det dør man af. Altså, hvis vi kan komme tæt på den her fyr torpedo i vandet, så er jeg glad. Det vil jeg rette, rette gerne. Jeg tror lige nu, der er en battle mellem os to. Hvilket er fint nok. Kommer de lige på den anden side, når han kommer ud af øen her. Så er der en torpedo i vej i hvert fald. Ja, de rammer mig. Hvad er de lavet med? Okay, okay. Jeg skal tættere på, hvis min torpedo sådan for alvor skal have en chance her. Der er mange torpedoer i vandet lige nu. Please. Repair. Rammer nogen af mine torpedoer? Yes! Problem solved! Så mangler vi bare ship sunk lige om lidt her. Kom nu. Du skyder bare alt, hvad du kan. Jeg er lige lad. Torpedoes hvor? Okay, så drej lige nogen af dem. Så man i mig. Torpedo er afsted! Okay, jeg ved ikke, om nogen af mine torpedoer rammer. Det gjorde de! Den næste misser. Øj! Repair! Nej! Han dodgede min sidste torpedo. Jeg skulle bare skudt lidt på ham, så han faldt. Hvorfor skyder de andre ikke på ham? Men vi fik et battleship med vores helt nye tier 4. Og ham der, han hævner mig nu, ikke også? Ja, det gør han der. Alright, i den her prøver vi at udnytte den lave sigtbarhed til vores fordel. Jeg ved faktisk ikke, om det rent faktisk gør en forskel. Der er lav sigtbarhed. Jeg kan ikke se noget. Så er vi fuld skrue helt ud i kanten herover, og så kommer vi bagfra med torpedoer og viser dem, hvordan man... Er der nogle battleships? Der er fire battleships at finde. Øj, de er færdige. Okay, så jeg tror, vi spottede... Lidt i tvivl. Jeg kan ikke se noget battleship her. Se ham der. Prøver vi lige at sætte nogle bønner i hans retning. Bare lige for at vise, om vi er her, ikke også? Nice. Der er battleship derovre. Der er battleship herovre. Er det fly der? Det prøver vi. Vi vil ikke have fly. Fly vil vi gerne frabede os, tak. Er den efter mig, den der? Er den garanteret? Okay, så jeg er nødt til at fjerne den her, før...
Okay. Engine boost deactivated. Torpedoes direct front. Torpedoes to port. Det er fint nok. Vi er ligeglade. Vi er ligeglade med hans torpedoer. Sejler han galt nu, eller? Det gjorde han. Det betyder, at jeg kan sende en torpedo afsted. Okay, den misser sig til gengæld. Jeg missede et skib, der holdt stille. Super. Den misser ikke den der. Så er der battleship. Yes. Ah! Den er ikke god, den her. Den er ikke god, den her overhovedet. Ja, det er et problem. Okay, skal lige sejle her. Okay, de sejler ind i hinanden, de der. Det var, vi kunne bruge til min fordel. Okay, det var... Okay. Så der. De kom lidt bag på mig, dem der. Dem havde jeg ikke lige set komme. Og vi har fundet den fjendtlige flåde. Jeg er kun interesseret i én ting. The battleships. The battleships. Jeg prøver lige at holde mig sammen med ham her, min ven her. Og så prøver vi lige noget bly i luften her. Bare fordi. Bare fordi, ikke også? Okay, det var et hit. Har ham der tænkt sig at dreje af, hvis jeg smider en torpedo? Nej, det kan vi ikke. Det er ikke meningen, at jeg skal bruge torpedoer på andre destroyer. Okay, vi sender noget. Yes. Ja, det er fint nok. Det gør ikke noget. Oh, torpedo lige der. Den misser vi, ikke også? Den misser vi. Genialt sejlet det der. Og okay, så summer lige mig. Prøv at se den her. Summer lige mig. Sådan der. Okay. Jamen, det fikser vi ikke også. Det fikser vi ikke også. Problem solved, sir. Thank you. Okay. Please se, vi rammer med nogle af de der torpedoer. Yes. Den er færdig. Den er færdig. Enemy cruiser foundered. Så er det den her. Skal vi lige gøre den der? Main turret critically damaged. Ja, det er lort. Det er lort. Den er til gengæld færdig nu! Torpedoes in the water! Fint nok, jeg er ligeglad. Gør ingenting. Så længe jeg ikke rammer den her ø her, så er jeg glad. Okay, here we go. Hvorfor kan jeg ikke ramme den? Kom nu, guns! Repair noget mere, mand! Okay, det er lidt med. Jeg vil bare gerne dræbe den her, for den er lidt irriterende. Jeg kan ikke lige skifte dig så tæt på mig lige nu. Nice. Kan vi ramme den med en torpedo på den afstand? Det kan vi ikke. Det kan vi eddermame ikke. Okay, det er måske nogle af de andre, der kan med alle de der torpedoer. Øj, så tæt på, mand. Så summer lige mig. Come on, baby. Come on, baby. Og lige holde øje med, hvor man sejler henne. Come on, baby. Ja, det kan jeg godt se! Øj, hvor er det genialt sejlet, det der! Okay, så er der med haven. Holy moly, du er tæt på det der. Nice! Og igen hjælp det! Kom keen med torpedoerne! De kalder mig torpedokeen! Kom keen med den store torpedo! Yes, man! World of Warships er som sagt gratis, og hvis du har lyst, må du meget gerne bruge mit link lige nedenunder til at oprette en ny konto, hvis ikke du har prøvet det før. Hvis du bruger koden Warships, får du 7 dages premium, du får nogle penge, du får alt muligt. Du får tænk til en værdi af 25 euro, bare ved at lave en ny konto. Er det ikke cool? Uanset hvad, tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, vi ses i den næste video.